Ja. Nej, vi skal ej, vi skal spille det i træ. Okay. What? Hvad laver? Kæft, hvor du bare tyk, de klamme dyr. Ja, okay. Jeg talte til den der ko herovre. Det var så ikke en ko, der var et får. Hold kæft, hvor du tyk, de klamme får. Det svinger bare ikke. Helt som ko, du ved. Screw this. Hvad laver du? Ikke noget. Hvad laver du? Ikke noget. Bruger du blocks til at komme op? Nej, jeg gør ikke. Sikker? Ja. Ser jeg bare sådan en stor tårn med sådan en gang. Jeg vidste det. Fuck, hvor er det typisk. Wow, der er en blomst deroppe. Hey, det er min blomst. Min blomst. Dims. Nej, Dims. det er min blomst. Det er min blomst. Dims. Jeg har råbt dims. Det er min blomst. Kom, Det er min blomst. Det er Min blomst. Ej, jeg dør lige om lidt. 4 blomster. Ja, jeg har 29 sugarcanes. Slå den bitch. Jeg har 3. Wow. Jeg havde en creeper. Du havde en creeper. Jeg havde en. Har du taget min crafting table? Nej. Er du helt sikker? Ja, jeg er 100% sikker på, at jeg ikke har noget crafting table. Prøv at kigge på, hvor dybt seriøs jeg er. Jeg har ikke noget crafting. Jeg har ikke noget crafting table. Kig på mig, jeg har ikke noget crafting table. Åh, der er en skeletoner. Her, tag den her. Den gider jeg ikke holde med. Der er en skeleton! Min! Fuck. Der var langt ned. Shit. Jeg skulle helt ned fra bunden. Jeg var lige ved at dø. Og så havde jeg 2 saplings, og så... Hvorfor valgte vi ikke Danbjerg? Der er sådan... træer derovre. Fuck det, jeg laver en bro derovre. Ja, okay, hyg dig. Laver du den af sand eller gravel eller sådan noget? Jeg laver den sgu da sygt meget sand. Ja. Se bare, hvordan det ville være gået, hvis jeg brugte sand. Men jeg er så luder fattig, at jeg bare bliver nødt til at bruge dirt. 2 hours later. Hvorfor lavede det ikke Minecraft? Da hvis jeg udlagde den her blok, så faldt alle dine dirt blocks ned. Åh, er du helt sikker? For helvede! Var det den forkerte command? Ej, det er pisse. Fuck. Nej, jeg vil ikke dø igen. Jeg vil ikke nej, ikke allerede. Snebold! Snebold i det ansigt. Tag en snebold. Ej, du er ikke sne. Fuck. Hygger dig? Red mig, Chris! Jeg hader æderkopper! Snebold! Du ramte bare snebolden. Nej, jeg laggede! Nej! Okay, godt. Jeg har det her med lektion nu. Jeg håber, jeg kunne her. Nej. Hvis jeg havde valgt ned her. Shit. Hvad sker der? Ja, okay. Har du overhovedet tænkt dig om, Chris? Jeg har en kaktus! Du holder den væk fra mig. Jeg ramte dig ikke. Pis. Det gris, det. Nu går jeg langsomt efter ham. Haha! You can't see me, I'm a flower! Hvad laver du? Jeg skal fandme sige det over! Det er jo fuck! Nå, jeg kommer op på lad igen! Hvor fanden er du? Jeg er kold. Jeg er våd. Jeg er sulten. Og jeg bliver jagtet af monstre. Du taler med ham, der kun har et liv tilbage. Et liv tilbage.
Elsk mens du gør det. Lev mens du tør det. Et... Nu er jeg både igen. Ej, fuck af med dig. Okay. Okay, jeg kommer umuligt op herfra. Bitch. Åh, fuck, der kommer en bitch! Kom væk med dig! Jeg kan ikke... nej! Shit! Så kan du lære at blive sat op imod dig selv. Jeg har en rose nu. Og jeg stikker dig med den! Jeg gemmer mig. Du er nemlig løbet forbi mig, din lille luder. Han kan ikke se mig. Hvor er det dårligt der. Ja, nu kommer vi vel til det kedelige, men det er skam nødvendigt. Tak fordi I så med, og husk simpelthen at kommentere hvad I synes om det her. Hvis I gerne vil se nogle ændringer, så skal det i hvert fald komme på. Jeg er meget ked af at der ikke kom facecam på, som jeg havde lovet. Men jeg har bare ikke fået sat et ordentligt kamera op endnu. Og det tager jeg med i næste video. Husk at like, hvis du synes videoen var god. Og hvis du kunne lide hvad du så og gerne vil se mere af det, så subscribe til min kanal. Den er lige her på skærmen, du ved. Lige der. På mit hoved. Helvede. Og nu er jeg altså ude og hente min te. Vi ses senere. Hej.